Andreas Augusten, goddag. Goddag. I tabte over på Amager til Fremad Amager i en kamp, hvor I havde massevis af chancer. Scorede på en af dem. Mm. De havde to chancer og scorede på to. Hvad gik der galt i den kamp? Jamen, jeg tror egentlig, du siger det meget godt. Skarpheden i begge felter var afgørende. På mange parametre spiller vi meget bedre end dem. Og skaber masser af chancer, og vi lukker to mål ind i en kamp, hvor vi nærmest ikke skal lukke et mål ind. Og vi spiller i overtal en halv time i anden halvleg, så det var lidt vildt, at vi kunne tabe den kamp der. I vandt jo den første kamp over Næstved, og der var stemningen jo i truppen jo super. Mm. Det var en vigtig kamp. Mm. Hvordan har den været her i den her uge op til HB Køge-kampen? Jamen, jeg synes egentlig, den er god nu. Der er selvfølgelig mandag efter kamp, der var vi sådan lidt skuffede og kunne rigtig forstå, hvordan vi kunne tabe den kamp der, når vi havde så mange chancer og spillede en bedre kamp, end vi går med Næstved. Men sådan er fodbold, og vi ved godt, at der er masser af kampe endnu, så vi skal bare køre på. Nu skal I så møde HB Køge på søndag. Hvad tror du, det bliver for en kamp? Jeg tror, det bliver en seværdig kamp. Det er to hold, der gerne vil spille frem af banen, og vi vil selvfølgelig gerne gribe initiativet og styre kampen, hvis vi kan det. Og så håber jeg da på, at vi får scoret en masse mål og begejstret tilskuerne, der kommer på stadion og vinder. Jamen, tak for det. Værsgo.